her det er helsekort for gravide, og det er et vældig vigtigt papir, som du så gravid får på den allerførste kontrollen, uanset om du går til læge eller jordmor. Og det er et papir, så følger dig på alle kontakter, alle kontroller, du har gennem svangerskabet, uanset om du skal på ultralyd, eller til fastlæge, til gynekolog, til jordmor, eller du skal ind på fødestedet, når du kommer så langt. Så det har du med dig, når du skal på kontrol og sådan, for det er et papir, hvor vi får rask og grej oversigt over, hvem du er, hvordan helsen din er, om der er specielle ting, vi skal tage hensyn til og sådan. Så det er kæmpe greit at tage godt vare på. Øverst oppe her, så er det jo lidt sådan personoplysninger. Der står navnet dit som gravid, der står navnet på partneren din, far eller medmor. Der står lidt om job. Der står om du er gift, eller om du er samboer, eller hvad du er. Og de tingene trænger vi vide, fordi vi skriver ganske mange papirer og registreringer efter fødslen. Så de oplysninger, der ligger her, er ganske vigtige og rigtige, sådan at det går rigtig information til medicinsk folkeregister, til helsestationen, til registreringer efter fødslen. Så der pas på, at de er godt opdateret. Flytter du undervejs, eller skifter du navn og sådan, så er det vigtigt, at det bliver rigtigt. Her står lidt om tidligere fødsler og svangerskab, hvis du har været gravid før. Det er vigtigt for os at vide i forhold til, om der er ting, vi må passe ekstra på, og det er lidt forskellig information, vi giver, om du har første baby på vej, eller nummer 2 eller 3 og sådan. Vi finder ud, om du har en baby i marken, eller om der har været specielle ting og sådan. Så kommer vi lidt ind på det med helsen din generelt. Har du grundsygdomme, eller er du frisk? Er der noget i familien, din eller partnerens familie, så gør, at vi må være lidt ekstra op, så vil det komme frem her. Lidt om levevaner og livsstil. Hvordan er det med alkohol, med røg og snus og sådan. Og det bruger vi både til statistik, men også i forhold til, hvordan vi vejleder dig gennem svangerskabet og hjælper dig på den vejen. Så kommer der lidt om termin, både termin regnet ud fra sidste menstruation og ultralydtermin, når du kommer så langt. Der tages også ganske mange blodprøver på første graviditetskontrol, og de skriver man ind her efter hvert, når vi har prøver på de. Det er blodtypen din, og det er det er vel primært blodtypen, så står her. Andre prøver kan tages på indikation, hvis du har været ude og rejst og været udsat for forskellige andre virus, eller hvis du har blivet smittet med forskellige ting, eller du har ting i historien din, så gør, at vi vil undersøge dig specielt denne gang, så vil det komme frem på indikation her ved siden af. På den her siden er der det her diagrammet, som er til at registrere SF-mål. Der har man ligesom, hvor mange uger gravid du er ude på den aksen, og hvor mange centimeter SF-målet er op på den aksen. Og så sætter vi små kryds eller små prikker, når vi måler marken din. På det nye helsekort begynder man med det fra uge 23. Og så ligger du som regel og svinger op rundt den røde stregen. Den røde stregen i midten her, det er gennemsnit. De fleste ligger og svinger lidt rundt den, lidt over, lidt under, men vil generelt over tid vokse og følge nogenlunde hældningen på den kurven. Og det er jo fordi, at på vanlig svangerskabskontrol, så har vi ikke ultralyd hver gang og måler, hvor stor babyen er. Så vi må have et andet mål for at se, at babyen vokser godt, og at livmoderen følger den størrelse, vi forventer efter, som hvor langt du er i graviditeten. Nederst her, så er der plads til at skrive dato for alle de kontroller, du har gennem svangerskabet. Der skriver man først datoen, du er her, man skriver, hvor langt du er kommet, antal uger, man skriver vægt og blodtryk. HB står for hemoglobin, det er blodprocent, det tager vi nogle gange i løbet af svangerskabet. Urinprøven stikser vi hver gang. Ødem, det er, om du har noget vand eller væskeansamlinger i kroppen. Så skriver vi, om du kender liv. Vi skriver fosterlyden, pulsen til babyen. Vi skriver, om du tager noget medicin, og vi skriver, om du jobber eller er sygemeldt. Så kan vi skrive lidt frit her, for eksempel hvis du har lidt mye kyndere eller vondt i bækkenet, eller alt er fint, og du kender godt med liv, og så noterer vi lidt ud det her. Allernederst står der, hvor du skal føde, hvor du hører til, og hvilken helsestation du hører til. Og så kan vi skrive, om du har gået på svangerskabskurs og fået info om amning og sådan. Og så er der bare sådan en lille kryds, hvis der følger et mere ark med, så vi kan se, at du gerne har 2 helsekort. Så sådan
vældig grej information for os jordmødre. Når vi træffer dig, så vil vi altid spørge, om du har helsekortet med, uanset om du kommer til os på kontrol i svangerskabet, eller når du kommer ind til os i fødsel. Så der ligger mye information her. Tag godt vare på det.